Endnu en af de kunstnere, der skal på scenen til det danske Melodi Grand Prix, det er Veronica Jensen, som står foran os frontkvinde i Veronicas Illusion. Og Veronica, kan du prøve at fortælle lidt om det nummer, du skal optræde med? Jamen det nummer, jeg er så heldig at få tildelt, det er sådan en rigtig upbeat, glad popnummer. Det kan være sådan en god blanding af dansk 80'er pop, eller det kan være en blanding af sådan noget dejlig svensk 90'er pop. Det er sådan en god, glad sang. Og du må også være en glad pige, fordi du har jo stor succes i Østen, Kina, og prøver også på det amerikanske marked at gøre en forskel derovre. Hvordan er de kinesiske fans? De er søde, og dem er jeg jo enormt taknemmelig for. For man kan sige, når du er i Kina, så selvom de måske ikke snakker så godt engelsk alle sammen, så altså det, de kan lide melodien, og de kan lide musikken, så er de altså hamrende søde til at tage imod dig, og de er bare på, og der er bare fest, og når man beder dem om at råbe, så når de kan være beder dem om at råbe, så gør de det, det er herligt. Så på den måde er det en fornøjelse at optræde derovre. Det er det. Kan du sige noget på kinesisk? Ja, nu skal jeg jo lige have min hjerne med her i engelsk og dansk og alt muligt. Jeg kan sige, Wodjao, Veronica, Woshu, Danmaran, Shishini. Og det betød? Det betød, hej, jeg hedder Veronica Jensen, og jeg er fra Danmark. Tak skal du have. Jeg har kunnet læse om dig, at du har været fan af Grand Prix lige siden du var helt lille, og derfor er det meget nærliggende, at jeg også har nogle quizspørgsmål med til dig. Det er nemlig således, at jeg har sat alle kunstnerne stævne med nogle quizspørgsmål, og dem, som kan svare rigtigt på flest, løber altså med et City-gavekort, som man kan bruge her i Horsens. Så kan man gå ned og købe et nyt stykke tøj, eller få lagt nogle pæne negle, eller som kvinde kunne jeg godt forestille mig, det er jo noget, man har lyst til. Blandt andet, ja. Jamen, skal vi prøve at kaste os ud i quizspørgsmålene? Ja, så må du bære over med mig. Jeg prøver. Det Det første spørgsmål, jeg gerne vil svare på, det er, hvilket år blev det danske Grand Prix, Melodi Grand Prix, afviklet for første gang? Det var selvfølgelig lang tid, før jeg blev født. Det kan jeg godt afsløre, det var det. Ja, det var det, jeg gør. Og nu må jeg ikke grine. Altså, er det sådan helt forkert, hvis det var sådan en gang i 30-40'erne, er det for langt tilbage? Altså, spørger du mig? Ja. Jeg må ikke rigtig svare. Nå. Ej, men så siger jeg 1900 og... Det ved jeg jo ikke. Det kan jeg jo se. Det er derfor, jeg skal spille med et ord, ikke det andet. Du kan garanteret sangen for det år, hvor det vandt. Ja, det var nemlig Skibet skal sejle i nat. Ja, det er nemlig rigtigt. Den kan jeg nemlig godt. Og jeg kan faktisk også godt se det for mig. Altså ikke, at jeg var til stede, men jeg har set det inde på YouTube. Nej, jeg ved det altså ikke. Et eller andet i 30'erne, må man sige det? Er det? Det må man gerne. Lad os bare holde ved det, og så fortælle, at det var 1957. Ah, ja. Nu står vi jo i Horsens, som jo faktisk tidligere har været Grand Prix-by. Men spørgsmålet er, hvor mange gange har Horsens været Grand Prix-by? Og det læste jeg faktisk her den anden dag. Det er onde spørgsmål. Nu bliver jeg rigtig udstillet her. Er det ikke? Det kan det passe, det er fjerde gang eller sådan noget? Det er faktisk rigtigt, det er fjerde gang i år. Eller så er det tilbage i 2005, 2007, 2008. Og allerede det, at du har svaret rigtigt på spørgsmål nummer to, bringer dig højt op i feltet. Ja, det er rigtigt. Så skal jeg spørge dig, hvor mange gange har Tommy Seebach vundet det danske Melodi Grand Prix? Det har han jo et par gange. Han er jo god. Jamen hvad pokker, der var den der vugge, den der sang, den der vuggevis, så lavede han en duet, tror jeg nok også. Det er to eller tre gange, tror jeg. Men jeg skal bare lige... Jeg kan godt afsløre, at enten to eller tre gange er det rigtige. Ja, det er godt. Ja, bare se. Nå, den hedder 50-50. Ja, det gør den. Må man ringe til en ven, eller hvad? Må man ikke, nej. Det ved jeg ikke. Så tager vi chancen, så siger vi tre. Og det er rigtigt. Yeah! Det går jo rigtig godt, det her. Så det sidste spørgsmål kan måske være afgørende i forhold til at løbe afsted med det her gavekort. Jeg skal høre, hvem har været vært ved det danske Grand Prix flest gange? Jeg vidste det. Det må være Jon Demulius. Det er da rigtigt. Yeah! Har du bud på, hvor mange gange? Nej. Han har faktisk været vært 11 gange, og det er tilbage fra 78 og frem til 88. Så 11 år i streg har han været vært. Det er vildt. Det er vildt. Han er også dygtig. Han er god. Det hele drejer sig om lørdag aften, hvor Veronicas Illusion står på scenen. Kunne vi få dig lov til, lukke dig til at synge et par strofer fra nummer til kameraet? Nu du spørger. Det kunne det godt være. You never cared about me before. You thought that you were the bomber. But now you're frontin' to get some more. You didn't know what you had till it's gone.